Goddag, og i dag vil vi gerne vise og fortælle et forsøg, som omhandler udrensning af fosfor, som vi ser heroppe. Til at starte med, så vil jeg lige forklare, at i Danmark, der har vi en grænseværdi på under 1,5 mg fosfor per liter vand. Når vandet kommer ind fra borgerne af her, så har det en koncentration på 10 mg per liter. Inde i rensningsanlægget, der sker en hel masse processer, og en af dem vil vi blandt andet lave et forsøg med senere. Når vandet er blevet renset, og det kommer ud her, ledt ud til borgerne og byerne igen, så må det maks have en koncentration på 1,5 mg per liter. Når det så er sagt, så har vi et problem ved, at vi udleder en masse fosfor ud i naturen. Planter, dyr og mennesker bruger fosfor til blandt andet vækst. Og hvis vi fremmer væksten ude i søer og det ene og det andet, så sker der rigtig mange ting, som vi ikke ønsker, blandt andet iltsvind. Men alt det kommer vi frem til senere. Den biologiske del, den handler simpelthen om iltsvindet og hvad der sker. Fordi hvis vi kigger på den her tegning, hvis vi siger den øverste kant her, det kan anses som et skjold. Fordi at hvis vi har masser af fosfor nede i vores sø, og solen den bliver ved med at skinne ned på søen, så vil der danne sig en hel masse alger i det her lag. Algerne i toppen af søen vil så fungere som et spejl, som reflekterer strålerne tilbage til himlen, og derved kan der ikke optages sollys nede i søen. Når algerne ligger i toppen, og de begynder at rådne og dø, fordi der ikke er noget ilt, eller fordi de ikke får noget sollys, så falder de alle sammen ned til bunden. Når de ligger nede på bunden, hernede, så vil de begynde at optage ilten, der er i vandet, for at nedbryde sig. Det resulterer selvfølgelig i, at fosforen gør, at der kommer et skjold. Det er lige med bundfald. Bundfaldet går ned og lægger sig på bunden og dræber bunden. Og det fører til iltsvind i søer, hvilket vi ikke ønsker. Den tekniske viden, det er, at vi udleder en masse fosfor via vaskepulver og NPK-gødning. NPK-gødning, det har i sig selv P, som står for fosfor, og derfor er der meget fosfor i det. Til fremstilling af fosfor i vandopløselighed, der vil vi til at starte med at bruge 1 liter H2O, altså vand, og blande det med NaH2PO4. Det er et stof, hvor i der er et P, og da vi ikke kan finde fosfor rent i naturen, bliver vi nødt til at bruge det sammen med et andet stof. Vi har en ønskekoncentration, som skal ligge op på omkring 10 mg per liter. Og det har vi jo selvfølgelig, fordi vi kan se herover, at vandet, som kommer ind, har også koncentrationen 10 mg per liter. Molvægten for NaH2PO4 er lige med 156 gram per mol. Og molvægten for fosfor er cirka meget tæt på 31 gram per mol. Og for at finde forholdet imellem de her to og finde ud af, hvor meget NaH2PO4 vi skal komme i for at få vores 10 mg, bliver vi nødt til at gøre følgende. Først finder vi forholdet imellem P og NaH2PO4. Vi siger 31 gram mol divideret med 156 gram per mol, ganger det med 100, og så får vi meget, meget tæt på 20%. Det vil så sige, at en femtedel af NaH2PO4 er ren fosfor. For at få 10 gram per liter fosfor i vandopløselighed, opskrives den formel. 10 mg divideret med 20% gange med 100 er lige med 50 mg. Derved ved vi nu, at der skal 50 mg NaH2PO4 ned i vores vand, for at få en opløsning på 10 mg fosfat per liter. Vi vil nu fremvise og dokumentere for vores forsøg. Vi starter vores forsøg med at fremstille vores fosforholdige vand, som skal simulere vores forurening.
Som tidligere sagt i filmen ønskede vi en koncentration i vandet på 10 mg per liter. Det opnår vi ved at opløse 50 mg natriumdihydrogenfosfat i 1 liter vand. Herefter fremstiller vi en jernholdig opløsning, der har den dobbelte koncentration af vores fosforopløsning. Vi opnår en koncentration på 20 mg per liter ved at opløse 174 mg jern-3-klorid i 10 ml vand. Havde vi her lavet en liter endnu en gang, vil vi ende med at halvere begge stoffers koncentrationer, når vi senere blandede væskerne sammen. Ved kun at bruge 10 ml vand, fører det kun til en fortyndelse af koncentrationen ved senere blanding på 1%. Når begge af de forrige opløsninger er færdige, blandes de, og reaktanterne kan begynde at danne produkt. Produktet vil bestå af en jern-3-ion og en fosfat-ion, da de vil reagere en til en, grundet at jern-3-ionerne har en positiv ladning på 3, og fosfat har en negativ ladning på 3. Og den eneste grund til, at vi fordoblede koncentrationen af jern-3-ioner, var at give fosfaten større mulighed for at finde et jernion at reagere med. På billedet her ses vores fosforopløsning, der bliver testet for milligram fosfor per liter. Som der kan ses på billedet er indholdet over 5 mg per liter, hvilket ikke er underligt, da den er lavet med en koncentration på 10 mg per liter. Her ses endnu en test af den samme opløsning en uge efter, at jern-3-opløsningen blev blandet i. Der er sket en stor forskel i farven og derved også i fosforindholdet. Filmen her viser en omrøring af vores opløsning kort tid efter at den anden test var lavet. På filmen ses der, at vandet bliver uklart i det, der røres rundt i det. Dette skyldes, at der i bunden af glasset har samlet sig en form for tåge af jern-3-fosfat, som under omrøring igen bliver spredt ud i opløsningen. På tabellen over tungt og let opløselige salte vil vi kunne finde vores jern-3-ioner og vores fosfat-ioner. Ud fra tabellen vil vi så kunne aflæse, hvorvidt vores produkt af disse reaktanter vil danne bundfald eller ej. Skemaet kan vi aflæse til, at disse to reaktanter tilsammen vil give et tungt opløseligt produkt, altså bundfald, hvilket er den omtalte tåge i filmen.